Alexandersson helt op i det røde felt. Nu skal den løbes hjem, den her. Adam Sørensen spiller den fint frem i løbebanen. En klasse af Tjibali. Frøkær i dybden foran også her. Men til skal det være 3-0, det skal det ikke. Nej, det er godt forsvarsspil af Adam Sørensen. Her til resten af 2022. Må ikke blive forlænget. Adam Sørensen med gode ting. Korlum afslutning. Og det er et... Ja, det er lige før, jeg skal se og råbe og skrige. Plads på kanten. Masser af plads ude hos Gruppe. Dårlig første berøring. Tranderson, der skal vi lige om lidt hos HB. Lyngby og Adam Sørensen, og så er der stort heller fra tribunen her omkring Hans. Så er der Lyngby afsted. Adam Sørensen. Med to med Magnusson. Adam Sørensen skot baglæns. Skudmulighed ud! Finn Bogason med... Ja. Det har en bedre hængingsproces, hvis man går ud, hvis der er noget. Lad mig fortælle af de eksperter. Af folk, der har hoveder. Der har været. Det er festligt i hvert fald. Det er det her løb for Adam Sørensen også. Masser af fart, god sprint fra ham. Og fin bold på tværs til den anden bakke. Kasper. Da Finn Bogason kom ind. God aflevering til Sørensen. Så der er det godt spillet til Mathias Christensen, som får lagt en meget. Sådan er i vores spil, som vi skal gøre enten bedre og være skarpe i vores omstillinger. Det har jeg ikke siddet i skabet fuldstændig. Nu er vi omstilling. Lad os kigge på det. Tak. Hjemmeholdet offensiv lægger tryk på. Adam Sørensen. En tidlig indlæg igen. De trykker på Lyngby med afslutning. Efter blot. God autoritet fra Bjelland. Løbespil her igen. Sørensen med udvendig, og så ligger muligheden til Vestergaard, men har kvalitet i afslutningen virkelig. Vestergaard kommer med. Jeg glemmer løber midtbanespilleren, skal holde farten her. Og så er en stor mulighed måske til Sørensen. De vil... Fikste samspil af Sørensen. Skal ind foran. Han bliver måske hægtet. Den lever endnu. Mathias Christensen. Jamen det er der. Men ikke score. Men Hansen har lige lidt meter her. Så skal han hurtigt på plads igen. Det klarer han også. Det er klart gult kort. Det var til at se. Ja. Ude af struktur. Godt løb af Emil Nielsen. Er der folk med centralt? Sørensen. Godt lagt af. Tellefsen lige forbi. Super omstilling for Lyngby.